Og her kommer de altså ind, og de to anførere fra de respektive hold, altså Juventus i de gule trøjer, som er en noget broget sammentømring af spillere. De har 10 udlændinge med, og 8 italienere, de har 18 mand, som de er med, mens FC København mestendels er præget af danskere og et par andre nordiske spillere fra Island og fra Færøerne. Har nu måske mulighed til FC København inden på tværs her, og så kommer scoringen faktisk til FC København, og det er Tobias Christensen, der kan bringe københavnerne foran. Og så også stor jubel herude på bænken. Første chance i kampen egentlig, og den udnytter de altså. Det er smart hoppet over derinde, og ganske udmærket angreb. Her kommer den lige på ny. Vi er altså lige hoppet over herinde, og så er Tobias Christen altså sikkerheden selv over for Emil Audedo i Juventus-målet. Og så er der noget at tænke på for ham her, Andreas Sanchetta, som du kan se, hans mandskab er bagud med 1-0. Og så frispark begået her på kanten af feltet. En giftig position begået her af Brando Olsson. Får altså lige en kammerat i samtale med Nikolaj Henny, dagens schweiziske dommer. Han har også to landsmænd på sidelinjerne. Ud med et par folk hen omkring bolden. Anfører Paul Garcia. Og også Jose Cavallos står ved bolden. Mon ikke den ligger bedst til Garcia, den der med venstrebenet. Nej, det bliver Garcia over muren, og den er i kassen. Udligningen fra italienernes anfører Paul Garcia 1-1, og her efter de første 24 minutter, og helt fortjent udligning, må vi også bare sige. Det har været Juventus, der har sættet på kampen siden scoringen. Det er stille og roligt sparket over muren der af midterforsvaren. Masuk med i spillet her. Bliver den slået over imod Sakura, så kommer han på. Norske Sakura, skal han gøre det til 2-1, og det er rigtig tæt, og så kommer scoringen altså. Ja, han skal faktisk drible den hele vejen ind over Sakura her, og så er alle Juventus-spillerne ud og fejre det med nordmanden her, der kan bringe italienerne foran. Og ja, ikke ufortjent, det må vi bare sige. Det har været på deres præmisser her. Han går lidt galt af den derinde, Mads Nordmand, og så tramper han sig lidt igennem. Weber Sakura. Nej, det fik lavet der. Markus Mathisen, måske en mulighed her. I har straffespark, måske. Ja, der er dem straffespark til Jonas Felfel. I knap 2 minutters overtid. Og jeg tror ikke, den er meget galt, den der. Jeg tror, at den er god nok, straffesparket. Lad os lige se den igen her. Fin aflevering ind på tværs her. Han kommer først på den. Ja, det er klodset lavet dernede i det centrale forsvar hos Juventus. Og hvem skal så stå for presset? Det er Bert. Nej, det er Tobias Christensen, der kommer hen til bolden. Nej, han overlader til Mikkel Wohlegemuth, anføreren fra FC København, over fra Emil Audedo, som har stået en forrygende kamp i de aktioner, han har været i nærheden af. Uha, tung pres på skuldrene af den her unge mand. Afslutning og i kassen 2-2 til FC København mod Juventus i knap 3 minutters overtid. Altså henter de altså ind. Og det er kynisk eksekveret der af anfører Mikkel Wohlgemuth. Og det bliver det sidste, og så fløjter dommer Nikolaj Henny af, og Juventus-spillerne smider sig i græsset, mens FC Københavnerne de kan juble sent til en udligning her. Og ham her, han havde altså chancen til at gøre det til 3-1.
Jonas Mersuk fra Juventus, ham her, han scorede altså til 2-1. Den norske midtbanespiller fra i Juventus, Vejbar Sakura, som gjorde en rigtig fin figur. Det ser ud til at kende flere FCK'erne. Her er altså scoringen til 2-2. Og der er altså ikke noget at gøre fra Odero, læser ellers siden, men scoringen er altså for yderligt placeret. Her er altså matchvinderen, kan man vist godt tillade sig at kalde ham. Juventus lå til de 3 point langt, langt ind i kampen, var også mest spildominerende. Men FCK viser altså lige kynismen til sidst. Og præsterede en fin anden halvdel af anden halvleg. De har altså en lang tur hjem til det italienske nu. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.